Hej YouTube! Hej. Du sagde noget! Woo! Okay, fair nok. Stop dig. Ja, hvad skal vi nu? Mm. Nå jo, hvad skal vi? Hvad? Lad være med alle de der commands. Det er ikke mig. Der står Hipporamus. Nej, der står talking downfall. Ja, og Hipporamus. Der er ikke på Ramus talking downfall. Au! Nå, jeg må hellere få lavet noget grej, når jeg lige er kommet med. Grej, lol. Godt. Hvorfor leftede du gamet? Fordi jeg kommer ind igen lige om lidt. Godt. Vi er mærkelige. Meget mærkelige. Nej, vent. Jeg er ikke mærkelig. Han er mærkelig. Vent. Nej. Vi er mærkelige. Den var god, ikke? Jo. Nå, en glemtesætning. Timer til. Nå, det står der. Øj. Nå. Det står der oppe i hjørnet. Bare nu. Fuck det. Fuck! What dear? What dear? Og hvis der er noget, I synes, at vi skal gøre bedre, eller I må meget gerne skrive, hvad vi skal lave. Og ja. Lol. Hey, hvad så, Arthur Bladdør? Hvad så? Nu har vi noget vores normale skin igen. Yeah. Okay, det jeg har lyst til at lave, ikke? En pickaxe. En pick? X. Nå, ja. Og jeg vil ned og finde nogle diamanter. Vi har bare ikke nogen tråd. Fuck, nej! Men, vi kan se her. Jeg gjorde slet ikke noget. Slet ikke noget. Det klipper vi ud. Nej. Jeg gjorde overhovedet ikke noget. Nu må du hoppe ned igen. Det gør jeg ikke. Det er lige meget, for jeg kan bare trykke el, og så får jeg lys. El? Ja. Hvordan det? Lightning mod. De kan også bare sætte bright helt op. Sådan så er det Morty. Og hvad er så med dig? Du vil da godt have raised minimap, ved du? Jeg vil fandme gerne have minimap. Jeg kan også gå ind på min server og lave en let's play. Ja, det gør jeg måske, men det er jeg ikke helt sikker på. Det skal jeg nok gøre på et tidspunkt. Men det er nok bare lige sådan et par episoder. Det bliver ikke så meget. Nej, for der har vi jo allerede for en OPT. Så det er ikke sjovt. Vi gider ikke at starte forfra, altså helt ud til bunden. Nej, så skal jeg skifte map, fordi jeg gider nok ikke kigge på creative. Eller måske. Vi laver lidt forskelligt. Sig noget! Nej, faktisk. Jeg så min store bror. Men måske. Jeg ved ikke, om vi kommer til at lave lidt Skywars og sådan noget. Det ser vi på til den tid. Prøv at se, hvad jeg gør. Diamonds! Tag det væk.
fået diamanter. Uff, Så kommer du og ser tag det væk. Smuder. Nej! Står der måske noget der Ja. i chatten? Der står du TP'et til mig. Yep, og kan jeg vide, hvad der mere på? Skriv, hvis jeg havde ret. Så ser jeg lidt fedt med min søster, og det Og så har jeg slået gulvet sammen, og så det er nok. Her. Synes jeg har ret. Okay, hey. Ja, det gør. Hey. Men Er det ikke et flot loft med lamperne? Jo, hvordan har du lavet det? Noget, der lyser? er det mit? Mit? Nej. Undskyld. Au! Så ikke man kunne lave det, og så har jeg også lavet vinduer. Det er en god idé. Ikke i hver side. Så er det lidt sjovt. Nej. Og være Fuck! hest og stå. Men det regner lige nu, så jeg har taget min hest ind. Ja, min lille søster så lige ved siden af mig. Hallo, lille søster. Hvor er vejen op? Fuck. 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 Hvor er vejen op? Jeg troede, du var oppe. Jeg går ikke op, før jeg har en masse diamanter og en masse XP. Det er sønderligt. Så man kan bare mærke det. Undskyld. Sorry. Nej, nu går jeg bare efter redstone. Men hvor er op til? Hvor går vi op? Det gør man væk. Du kan også bare gøre dig kreativ og hoppe op. Nej, det gør man ikke. Lad nu være, det her det er mit sted at hoppe. Må det også? Ja, men jeg gør det for et spils skyld. Jeg gør det ikke for diamantens. Og det siger du? Ja, det er derfor jeg hugger redstone lige nu. Mest Men hvis jeg kommer i nærheden af diamanter, så tager jeg dem selvfølgelig. Dem får vi nok også brug for. Ja, på et eller andet tidspunkt. Yeah. Vi skal lave diamond gear. Men Jeg har det fint nok med det her. Måske. Men også først når vi har fået diamanter. Men Another bedrock. godt. Diamond! Okay. For det. Men det er også fordi, sådan, så I kan se min måde. Brightness er på bright. Okay. Okay. Men i hvert fald, ses YouTube! Aha.